Velkommen til Filmreportagen. I aften i studiet har vi besøg af Viola, som er filminstruktør og er i fuld gang med produktionen af sin første spillefilm, som nok er en af de mest ventede spillefilm i nyere tid. Og hvis man ikke vidste, så havde man nok ikke gættet på, at Viola faktisk indtil for ganske nylig var leder af en af de mest berygtede bander i landet. Og Viola, hvad var det, der fik dig til at foretage det her markante skifte og lægge dit liv helt om? Ja, det er nok svært at tro på, men for blot et år siden, så brugte jeg simpelthen størstedelen af min tid på bare at gå i kriminalitet. Men så en dag begyndte jeg at gå til film på Frederiksberg Filmværksted. Og altså, lige siden da har jeg bare brugt al min fokus og energi på at lave film. Og det har været som en drøm, der er gået i opfyldelse. Altså, det er jo en fantastisk og inspirerende historie. Der er en boomstang i billedet. Hvad? Den der mangel på respekt for det filmiske håndværk. Altså helt ærligt, det er sådan noget, der bare kan gøre mig så sur. Jeg tror, jeg bliver nødt til at se noget om det. Giv mig et beat. Til film, det har ændret mit liv, for nu går jeg med klap 3 i stedet for kniv. Før fik jeg bedre, men nu er livet lettere, for når jeg smadrer noget, for jeg Oscar statuetter. Jeg har det meget nemmere med autoriteter. Jeg er på 35 fra 9 mm. Avid premiere eller Final Cut Pro, lige meget hvad jeg bruger, så bliver filmen sgu god. Mit high speed cam laver super fed slow. Jeg har en sej klip i rytme, og det giver et godt flow. Jeg er fuld af historier, som alle kan lide. Sådan er det, når jeg går og bruger dramaturgi. Boom, der er en boomstang i billedet. Så alle bliver jaloux, og jeg får beef med fantrier. Fakta, reklame eller fiktion. Du ved, at jeg tjener endnu en million. Jeg laver film i hele verden, prøver at kigge på din globus, mens du sidder i din kælder, og du bruger autofokus. Mit gamle crew, de har ikke en chance. De ved ikke engang, hvordan man stiller ved balance. Der er så mange ting, som de ikke forstår. For eksempel, når de tror, at min dolly er et får. Det er mig, som er i fokus, det er sikkert og vist, for jeg er ikke en held, men en protagonist. Boom, boom. Boom, boom. Boom, boom. Boom, der er en boomstang i billedet. Boom, boom.